For langt de fleste ser en almindelig bog sådan ud. Men for andre ser samme bog helt anderledes ud. Det er hverdagen for omkring 300.000 danskere. Du kan se på folk, de kan læse og skrive. De lider af ordblindhed. Mange flere har læsevanskeligheder. Hvis jeg skriver nogle sætninger, og der er nogle ord, jeg er lidt i tvivl om, hvordan jeg staver, så bliver min løsning som regel, at så finder jeg på en anden ord, og så skriver jeg ind lidt andet. Så det er helt optimalt. Man har altid fået at vide, at man er dum, hvis man ikke kan læse. For et par år siden besluttede 3F i Ringkøbing Holmsland at gøre noget ved det. Projektet ATO, 28 skal der stå, blev født. Det er med andre ord ikke nogen selvfølge at kunne læse og skrive. Det er lang tid siden, at Skipper Haude fra 3F Ringkøbing opdagede det. Det var ham, der fik de første idéer til projektet. Dengang jeg stod i lærer, der kunne man tegne med et stykke kridt på gulv eller på en plade eller noget. Det går jo i dag. Altså CNC-maskiner, manualer til maskiner, ting. Så alt det, der kommer i dag, det kræver jo, at du kan læse og skrive, ellers så kan du finde ud af det. Skipper Haude, der senere er blevet ansat af huset Venture, tog kontakt til Flexica, Center for Fleksibel Læring i udkantsområder under VIA University College, og senere til VUC Ringkøbing Skjern Uddannelsescenter. Huset Venture har flere gange iværksat udviklingsprojekter med uddannelses- og opkvalificeringstilbud for fysisk handicappede. Med den fremtid, vi går i møde, du kan klare dig længere på den danske arbejdsmarked, hvis du kan læse og skrive. Det er svært. Og det er bestemt, jeg er nødt til at gøre noget ved. Og så blev idé pludselig til bogstaver et særligt uddannelsesprojekt, der skulle udvikle en plan for undervisning af voksne ordblinde ude på arbejdspladserne. Blandt andet ved at uddanne tillidsfolk som mentorer. Det er første gang, at det sker i Danmark, at man går den vej for at motivere folk med læse-stavevanskeligheder til at gøre noget ved problemet. Dem vi sigter efter, har jo været alle de folk, som er tilknyttet arbejdsmarkedet, kan man sige, i fagbevægelsens regi. Det er der, jeg har med kendskab til det, og det er jo der, jeg vidste, der var mange folk. Så det er jo dem, vi ligesom er gået efter. 34 tillidsrepræsentanter fra i første omgang virksomheder i Ringkøbing Omegn og senere resten af landet sagde ja til at være med. Skipper, som sidder her, han har jo mange år arbejdet med livslang læring. Ja til at hjælpe deres kolleger. Ja til at gøre en indsats, selvom det ikke er en let opgave. En udfordring overskygger dem alle. Det er jo tabuemne. Det er simpelthen... Folk vil ikke indrømme det. Altså en mand på nogle af 50 år, han vil jo ikke indrømme, at han har et problem med at stave. På Vestas-fabrikken i Tim arbejder Kim Madsen. Han er glad for sit arbejde. Men modsat de fleste andre kolleger, springer han let hen over hverdagsting som at skrive mails. Ikke fordi han har lyst. Han kan ikke. Jeg har nogle problemer med endelser og nogle stavelser også, som driller mig lidt i hverdagen. Det skal ATO hjælpe med at rette op på. Men inden folk som Kim Madsen bliver kontaktet, skal tillidsfolkene selv lære noget om, hvad det vil sige at være ordblind. Når du klikker på det ord, du mener er det rigtige, går du automatisk videre. I starten af projektet var alle deltagere igennem en test. På den måde er det nemmere at forholde sig til, hvad det vil sige at være ordblind. Man får lidt sved på panden. Hvorfor det? Er det svært, eller hvad? Nej, det synes jeg som ikke. Men det første af testen det var meget svært, synes jeg. Vi vender tilbage til testen om lidt. Nu kommer fjorden. Det var samme dag, at deltagerne for første gang skulle stifte bekendtskab med et af omdrejningspunkterne i projektet ATO. Hun hedder Iris. Der er en, der hedder stemmer. Men Iris er hverken lærer, projektleder eller deltager. Iris Ordbank er et computerprogram. Hvis jeg har problemer med at se tydeligt, ikke, så skal jeg have mig nogle briller. Så kan jeg bare se det, jeg gerne vil se. Hvis jeg ikke rigtig kan gå, så kan jeg få en kørestol, så kan jeg komme med rundt. Hvis jeg har svært ved at læse og skrive, så kan man få sådan et program som Iris. Iris kan blandt andet læse alt op på computerskærmen. Hvad er han mest farvet over? Det kan være nyheder, mails eller en manual. Men den kan også hjælpe med at stave ord, når man skriver. Ja, hvis jeg nu skriver Kolding, K-O-L, kan jeg da høre det er. Så kommer det her. Umiddelbart er det et smart og brugbart program. Mentorerne var i hvert fald glade for det. Ikke mindst fordi Iris Ordbank er motiverende for brugerne, også for de IT-forskrækkede. Jamen, jeg synes, det har fungeret godt. Spændende, man kan gå ind og søge brugerne og få al den hjælp, man kan med ordene. Høre, hvordan de skal udtales, så synes jeg, det er ret spændende. Det giver masser af muligheder for ordblind. Jeg er helt sikker på, hvis en ordblind kommer til at læse på det her program her, så er vedkommende ikke ordblind bagefter. Iris Ordbank er altså et af de redskaber, der kan hjælpe de ordblinde, når det kniber med at finde hoved og hale i bogstaver og tal. Det er der brug for. Med alle de år, som jeg har været i fagbevægelsen,
der er vi klar over, at der er mange af de her mennesker, som har en problem med at lære at læse og skrive. Og jeg er jo blevet klar over, at det problem bliver større og større. Men inden det kommer så vidt, at medarbejderne skal undervises, skal de lige spottes først. Det er det, mentorerne er blevet uddannet til i projektet. At folk får et negativt svar, og det vil være en katastrofe. Fordi når man med ærlig sind vil hjælpe de mennesker, så er det ikke rart at få et negativt svar. Og derfor vil jeg gerne lære så meget som muligt, inden jeg starter op med at klappe dem på skulderen og sige, skal vi snakke sammen? Det er altså ikke nemt, men i løbet af kurset har mentorerne fået en række redskaber. De er blandt andet blevet undervist i viden om læse- og stavevanskeligheder, læsepædagogik, hvordan man spotter en ordblind, personlig udvikling, kommunikation og coaching. Alt sammen på grundlag af et anerkendende menneskesyn. Desuden har de også lært, hvordan man hjælper med kurser og IT-udstyr, og så er mentorerne blevet superbrugere i IS Ordbank og har derfor fået en lang række værktøjer at arbejde videre med. Man kan selv lægge noget ind i det. Værktøjer, der gjorde tillidsmanden Kai fra Vestas, fik fat i Kim. Og nu har Kim lært IS Ordbank at kende. Super. Nu er jeg ej for at kaste ud i og bruge de der ord, som jeg lige har i tanker også, og så prøve skrevet ned. Han er glad for sin nye ven. Det er i hvert fald en dejlig hjælp at lige have, at man lige kan gå over og kontrollere, om det er lige det, om der er mange sin D eller S, eller hvad det er, der er også. Et er, at de ordblinde rundt på virksomhederne har fået konstateret problemet og bliver hjulpet til at få en lettere hverdag. Men at få hjælp af IS Ordbank til at læse og skrive betyder meget mere end det. Det betyder også meget i forhold til selvværdet. Altså det der med, at hvis jeg har et problem, så behøver jeg ikke at skilte med det. Jeg behøver ikke at have min kone til at hjælpe mig, eller min mand til at hjælpe mig, eller mine børn til at hjælpe mig med at læse breve op. Jeg kan selv gøre det. Et af de steder, hvor ATO er blevet en succes, er på Vestas. Vindmølleproducenten startede med at sige ja til 5 pilotprojekter. Det er da dejligt at komme ud og se og få nogle glade mennesker ud af det. Det er jo skønt. Og der dukker jo flere og flere frem rundt om fra forskellige fabrikker, der vil gerne prøve systemet. Nu har Vestas besluttet at implementere systemet for alle koncernens danske fabrikker. Jeg tror ikke på, at man kan drive en virksomhed bare ud fra et regneark. Men at man også skal sætte sig ned og sidde og sige, hvis vi nu kunne gøre det her, jamen kunne det så ikke løfte mange andre ting? Og sikre for eksempel, at kollegaen, som måske så skal være nemmere at arbejde sammen med osv. Så jeg tror, det har sådan en positiv bølge, som breder sig. Og så, ja, det er en investering, men hvis der kommer det ud af det, så er det da absolut en god investering. Og Vestas er ikke alene om at synes om ATO-projektet. Det er gået meget stærkt siden starten. Det er jo kommet lidt bag på os, at det er blevet så stor en succes. Men på den anden side, så undrer det os heller ikke, fordi projektet eller kurset, uddannelsen af de her sprogmentorer, er jo helt unik, fordi vi er gået en ny vej. Vi har taget fat i tillidsmandssystemet. Så jeg vil sige, at kongevejen til projektets succes, det har været, at det er tillidsfolk, vi har uddannet. Projektet er altså blevet en succes, og det kan sagtens sprede sig endnu mere til virksomheder, resten af LO og andre uddannelsesinstitutioner. Men hvordan gik det egentlig med ordblindetesten? Hvordan gik det? Det gik ikke godt da. 5 rigtig ud af 20, det passer sgu da en skide. Nej, det gik ikke som ventet. Jeg siger, det er en ren lort. Det er svært at være ordblind. Ja, det er det. Til gengæld fik mentorerne også lært noget af projektet ATO. 28 skal der stå. Jo, jeg har lært meget. Det har jeg. Og jeg har lært, at det er utroligt svært med nogle ord. Det må være forfærdeligt indimellem. Behovet for hjælp til de ordblinde er der altså. Nu håber projektlederen, at også andre kan få gavn af projektets erfaringer. Hvis vi står malerpenslen, hvis jeg tegner den frem, så skal det her sprede sig til hele Danmark. Alle skal have mulighed for det her. Lige fra Skagen til Gæs.